Nå, Vesterby, det var endnu en kamp i skuffen, kan man sige. En sejr over Rungsted er jo altid rar at have med. Men jeg fornemmede ligesom lidt mere glæde end normalt, da I gik fra isen. Hvordan vurderer du kampen og resultatet selvfølgelig? Ja, men som vi snakkede lidt om før, altså, jeg synes, vi starter faktisk godt ud, og så falder vi lidt af på den igen. Og så Poulsen-brødrene bringer os lige lidt tilbage i kampen med en dejlig kasse. Og så dejligt, at Pontus lige får prikket ind her til sidst. Som du selv er inde på, dynamikken den skifter lidt hen over kampen. Er det noget, I står og snakker om ude i udskiftningsboksen, eller er det noget, I har inde i omklædningen, eller kan I nå at råbe det til hinanden derude i skiftene? Nej, jeg synes, man, vi prøver lidt begge steder. Både at få noget god kemi og noget god lyd på ude i omklædningsrummet, og så også ind i boksen. For at skabe en god stemning og en god følelse. Nu ser vi frem mod et par kampe yderligere. Hvordan er det her noget, I kan tage med? Ja, selvfølgelig. Det er da bare at bygge på toget og bare køre videre. Der er sgu ikke andet at gøre for. Næste hjemmekamp, det er på fredag. Aalborg. Glæder du dig? Det bliver fedt.